Ja, det er temmelig svært at stå op dem her. Og jeg tror, de er sådan noget umuligt at finde i Danmark. Altså, der det er simpelthen den billige Fuji 100. Og der er lige 24 frames på sådan en fætter her, altså. Og jamen, det er bare fjong, altså virkelig. Altså, fordi at de fleste Fuji-film er jo lavet til, de billige film er lavet til sådan altså familieskud og den slags. Så de er som 200-400. Og det er ikke altid, man sådan lige har lyst til at fyre en reel af, eller noget andet, man prøver eller noget. Så det skulle bare en vidunderlig rulle, den her. Det er jeg super glad for.